Det er Alex. Velkommen tilbage til All The Mods 8. Siden sidst har jeg spillet en hel masse herinde, og jeg har lavet de her maskiner, vi havde sidste gang. Og så lavede vi, hvad hedder den der? Hvor er den hen? Den der Soaring Factory, så vi kunne lave de her cardboard boxes. Og så er der Crushing Factory, Compressing, Enriching og Smelting. Og jeg har opgraderet dem alle sammen til det tredje niveau. Her om bagved har jeg et batteri, som står og samler strøm ind fra de her windmills, som vi lavede, og så har jeg lavet en af de her Advanced Solar Generators, og den genererer 128 cirka, og dem her de genererer 40 cirka. Jeg har prøvet at tage en af dem og flytte op på glasplan der, og der genererer den 80, så det skal vi gøre på et tidspunkt. Men vi skal lige have uendelige enderpearls og blaze rods og sådan noget, og det kommer vi til i dag. Det jeg har sat op her, det er noget, der hedder Fluid Extractors, og det de gør, det er, at de tager latex ud af en træblok. Og der er en træblok lige der i midten, og alle de fire peger ind i dem. Og så har jeg sådan nogle pipes her, der tager væsken ud og putter ind i den her tank, der har vi latex. Og så putter den dem også ind i den her latex processing unit. Og den laver så det her latex sammen med vand, som vi tager fra en sink her med en pipe. Og så laver den de her tiny dry rubber her. Og det tager lang tid, den får langsomt latex fra de her maskiner her. De behøver ikke strøm, men hvis du giver dem strøm, så er de hurtigere. Men for at lave den maskine, skal du bruge en spandfuld af det her, og derfor sætter du det her op først, putter ind i en tank, og når du har en spandfuld, så tager du en spand ud, og så crafter du den her, og den kan så begynde at lave de her tiny dry rubber. Dem tager du herind, og så crafter du dem sådan her, boop, og så får du det her dry rubber. Jeg havde noget herinde i forvejen, der på VK64, og det kan du så smelte, og så får du noget, der hedder plastik, det her, og det her plastik, det skal vi bruge til at lave en masse af de her maskiner, vi skal til at lave fremover, og jeg har brugt det allerede til nogle ting. For eksempel de her mob imprisonment tools her, der skal bruge plastik og gas til, så det har jeg også hentet. Så dem har jeg hentet nogle stykker af, og med dem har jeg samlet villages op. Jeg hentede to villages. Vi skal lige have noget mad med. Lad os lige tage noget mad med. Jeg har noget herovre. Vi tager bare nogle kartofler, sådan. De her, de har stået i lang tid, og jeg opgraderede de her, så de kan have 8 gange så meget, og det gør du med en, der er sådan en upgrade hernede, så du kan opgradere de her drawers her, og der er puttet den nummer 1 upgrade i langt de fleste af dem, så de står bare og samler ressourcer, det er rigtig fedt. Lad os prøve at gå herop. Hov. Herop. Der er nemlig bygget to ting. Herover, der havde jeg mine første to villages sat op her sammen med nogle senge. Du kan lige få noget mad og skud, og du kan også få noget. Skal jeg lige slå min magnet fra, eller så bliver de snydt. Sådan. Og jeg ser, og så har de lyst til at lave, så har de lyst til at lave flere villages. Nu har vi 4-5 herinde. Og der skal kun være 4 herinde. Så der kan jeg bruge det her tool, shift højre klik på ham. Så kan jeg samle en village op, eller hvilken som helst anden mob, og så flytter jeg dem bare herover. Og her har jeg puttet alle babyerne. Så jeg har gjort det her et stykke tid. Lavede de en baby mere? Ja, der er en baby mere der. Så joink, tager vi ham. Så putter vi ham herover. Fordi så længe der kun er 4 derovre, og der er alle de der, alle de senge rundt om, så vil de blive ved med at tro, at de skal udvide deres village. Den der over, den er åbenbart langt nok væk, så det er fedt nok, hvis de genererer også ham der. Heroppe har jeg prøvet at putte det her glow lichen, for at få sneen til at være med at lande over det hele. Og det duer selvfølgelig, fordi at det giver et lysniveau af 1, så der kan ikke lande sne og smelte. Men det ser ikke så godt ud, når vi kigger hernede fra op, og så kan vi faktisk se det der mønster deroppe. Og jeg synes ikke, det ser så godt ud. Så jeg tror, jeg fjerner det der glow lichen igen. Ja. Men den måde, jeg fik det på, det var ligesom alle de andre ressourcer her. Jeg fandt en af dem, og så har jeg plantet dem ovenpå en sten her. Og så står den bare og laver dem hernede, så vi har 230 af dem eller sådan lige nu. Så. Okay. Nogle andre ting, jeg har lavet siden sidst. Det her, det er bare en lille AFK-boks. Jeg går herind, og så klik, og så er der ikke noget, der kan spise mig. Men jeg tror, det var det vigtigste, jeg har lavet her. Lad os prøve at se. Herovre har jeg lavet en af de her digital miners. Dem her. Digital miner. Den er ikke nem at lave. Den kræver en masse ressourcer, men jeg gjorde det. Og den står nu her og tøffer afsted. Den har et batteri herinde, som den får strøm på. Og så miner den ressourcer i det her område under neden. Og de bliver så puttet ind i den her kiste. Jeg kan sætte det her til at gå direkte ind i mit system, men det har jeg ikke lige haft brug for endnu. Jeg vil lige vise jer en ting, I kan gøre her. Det er den forkerte, den skal ikke derind i, den skal ind i den her. Hvis I skal flytte mange ting, jeg bliver ved med at gøre det forkert, undskyld, jeg har så mange tasker, det er min backpack, sådan. Hvis du skal flytte mange ting her, så kan du
vælge en kiste og holde space ned og klik på en af dem. Så tager den så meget den kan og lægger i de øverste 27 slots her. Så kan du flyve tilbage. Nu skal bare alt det her ind i mit system. Boop, og så holder jeg space ned og klikker, og så putter den det hele ind i systemet. Og på den måde kan du også hurtigt tømme kister, hvis du fx er ved at flytte ud fra et eller andet sted, eller da jeg flyttede alle mine ting fra alle mine kister og ind i det her ME-system, eller Refined Storage. Så. Men det er en hurtig måde at gøre det på i hvert fald. Så den står bare derovre og hygger og samler ressourcer, og når den er færdig med det, så kan jeg flytte den til et andet sted. Jeg kan også bede den om at mine en bestemt ressource, så jeg starter med at bede den om at mine diamanter, og så flyttede jeg den bare rundt, og nu har jeg 600 eller andet diamanter. Så tog jeg den i Nether og flyttede den rundt og bad den om at finde Ancient Debris. Så nu har jeg en masse Netherite også. Og det tog 10 minutter at skaffe det her eller sådan noget. Det tog ikke lang tid. Hvis I gerne vil vide, hvordan man gør, så er det bare at flytte den rundt fra sted til sted. Bed den om at kunne mine efter Ancient Debris og så flytte den videre. Det kan være, vi kommer til det senere. Men det, jeg gerne vil gøre i dag, det er, at jeg vil have gang i Blaze Rods og... Hvad hedder det? Vi skal bruge en Blaze Spawner. Vi skal bruge den her Enderman Spawner. Der har vi også den her en, Creeper Spawner, og den her, jeg ved ikke helt, hvad det her er. Vi kan prøve at... Jeg har nemlig fået en Silk Touch hakke her nu. Så hvis vi lige tager det her af... Og det er sådan en Fire Beetle. Okay. Den her, den har Silk Touch, så kan jeg bare gøre sådan her, og så samle den op, og så får vi den Blaze Spawner. Og der er den der Fire Beetle, og det er fra en... det er fra Nether in Hollow Hill. Okay, lad os prøve at se, hvad der er i den her. Det skulle være Enderman. Den der skal det være. Og så kan vi... Nej. Shift højklik. Ja, det ender man spawneren. Fedt nok, den skal vi også bruge i dag. Godt. Så har vi dem, så kan vi putte de der væk. Lad os prøve at se, jeg har puttet ting i kister her, fordi det er nemmere at holde styr på, når det hele ligger inde i mit system derinde. Enderman og Blaze skal vi bruge, okay? Den der skal vi ikke bruge. Det var den der Fire Beetle. Vi har endnu en Blaze spawner, men det får vi ikke brug for endnu. Og der er en Creeper spawner. Og det her en af dem her, det er Wither. Der er tre af dem her, der er Wither Skeleton spawners. Men jeg kan ikke huske, hvad det er, så nu tager vi bare lige dem alle sammen med ud, og så vi sætte dem og break dem, og finde ud af, hvad der er for en spawner inde i. Okay, så kan vi gøre sådan her, og det er heldigvis lyst, så det burde ikke spawne noget. Kan vi lige slå en magnet til. Se, hvad har vi her? Der har vi en Wither Skeleton spawner, og en Twilight Wraith, en Pinch Beetle, fra en af de der Hollow Hills mere Wither Skeleton, en mere, og endnu en Creeper. Okay. Godt. Så kan vi putte alle dem her ind. Vi skal bare have... vi skal have en Wither Skeleton spawner. Og så resten, det kan komme derind i. Og ja, dem der, den kan vi kigge på senere. Okay. Jeg har så lavet et rum, hvor vi skal sætte dem her op. Og det er lige hernede. Boop. Det er bare nede, når jeg tog min elevator ned. Min kister, de er lige deroppe. Og hvis vi går op en gang mere, så er vi kommer helt herop til den her plade. Men går bare ned en gang mere, og så er vi nede i en hul under jorden. Og herinde har jeg lavet 9x9 rum, hvor spawneren de skal hænge her. Men for at flytte dem over til den her position, der skal vi bruge noget, der hedder vector plates, og det er dem her. Og der skal vi bruge slime, eller det her latex, vi har fået. Lad os prøve at se, hvor meget det er det, vi har. Og jeg har forresten... den her har jeg puttet en gem på. I kan se, nederst det blå, der står 1,5 step height. Og det betyder, at jeg kan gå hen over halvanden blok høj. Og det er helt vildt rart, når du løber rundt, at du bare kan bare gå hen over tingene. Du skal ikke hele tiden hoppe og sådan noget. Det er rigtig fedt. Lad os lige se. Hvad var det, jeg skulle have her? Det kan jeg huske. Jo, jeg skal se, om der kommer noget slime. Okay, så vi har 15 af dem der. Og så har jeg nogle slime balls, jeg har spundet ud af at skaffe. Så lad os prøve at se, om vi kan lave de her vector plates her. Vi skal bruge deep state tiles og sugar. Vi må hellere lige skaffe noget sugar. Sugarcane, hvor er det henne? Det er her. Bum, bum. Så kan vi bare lige lave det om til sukker. Det er sikkert nok. Whoop. Og sådan. Og så se, vi skal bruge en del af dem her. 60. Lad os se, vi skal nok bruge sådan der, vil jeg gætte på. Okay, det var godt, vi havde nok af de her ressourcer. Så skal vi herned. Og så skal jeg have alle monsterne. Prøv at skal lige have sat den her til at være shapeless. Sådan. Jeg skal lige fjerne alle de her fakler her lige i vejen. Vi skal lige ordne ting på gulvet her. Og bliver nok mørkt herinde. Okay, vi kan lige sætte en fakkel op der, så I kan se noget. Vi tænder lige lyset herinde igen, så I kan se. De her vector plates, det de gør, det er, at de skubber mobs i en bestemt rækkefølge.
Så hvis jeg træder på den her, så bliver jeg skubbet herover til. Og det skal jeg så bare gøre det, at hele gulvet skal fyldes op med dem her. Og så alt, hvad der spawner herinde. Den der, den skal ikke være der. Det bliver skubbet over og ender lige herover. Det gør jeg lige. Okay, så har jeg fået lagt dem alle sammen. De peger endt alle sammen, sådan set, man ender lige her, ligegyldigt hvor du er. Og hvis jeg holder shift nede, så bliver du ikke trukket af de her vector plates. Men når jeg slipper shift, så bliver det trukket rundt her. Og der er en dernede, der er forkert. Den der, den skal ikke være sådan, fordi så ender de jo bare der. Det duer ikke. Jeg skal have dem. Den der, den skal også ind mod midten. Jeg tror, det her det er godt. Ind mod midten, ind mod midten. Ja. Så burde de ende her, og her skal vi så have en den her maskine, den her mob masher til at være. Så den skal vi lige op og craft, og så skal vi have nogle spawners herned. Så skal vi lave nogle ting herude, så vi kan få dropsene og det XP'ene fra dem, det er det, jeg vil sige. Så vi lige går op og ser, om vi kan crafte. Jeg skal ikke bruge dem der mere. For øvrigt, den her, jeg har hernede, I måske tænkt, det er en Sojourn Star. Sojourn, og, ja, det der står der. Boom Blaze Rod, guld. Den her er en slime drop. Det er en drop fra en slime. Lapis, det der er drop fra en enderman. Og så en ghast her. Og så det her, det er drop fra en blaze. Og så kan jeg så lave den her staff her. Det den gør, det er, at jeg kan... Inden i den har jeg nu 375 torches. Og den kan jeg så placere ved at højreklikke et eller andet sted. Men I kan også gøre det på afstand. Og jo længere væk du placerer den, jo mere koster det. Så jeg kan sætte derovre, bup, op på toppen af det træ der. Sådan. Men det koster fakler, hver gang du gør det. Og den måde, du putter dem ind i, der er du shift-højklikket ud i luften, og så spiser den de fakler, du har i din inventory, og putter herind i. Og så shift-højklikket ud i luften igen, sådan. Okay? Nå, lad os se, om vi kan lave den der. Se, vi mangler dem her. Dem skal bruge 6, 8, så vi skal 8 svær. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Det er jo nok 8, det der, cirka. Hvor er den hen? Der. Skal vi lave to af dem her. 1, 2. Og så skal vi lave den her. Nice. Okay, den skal have et redstone signal, så vi skal lige have den lige ved. Det har jeg ikke lavet nu, så det gør vi lige hernede. Hold op. Hvis du dobbeltklikker det felt hernede, så bliver det gult. Og så leder den efter det, du har skrevet det felt her. Men det kan godt være lidt træls, hvis det sker ved en fejl. Sådan, lad os lige lave nogle levers. Vi skal bare have et enkelt med. Hvad skal vi altså? Vi skal have en absorption hopper. Absorb. Hop. Den er lige der, den er svær at se. Hvad mangler vi? Vi mangler en almindelig hopper. Og så mangler vi en ender pearl. Det burde vi have. Jeg har nogle af de her ressourcer været ude og hente dem ud i verden. En absorption hopper. Så skal vi have en mob tank. Den der. Så skal vi have 4. 1, 2, 3, 4. Og så skal vi nemlig lave en jumbo tank. Det er den der. Boop. Sådan. Så kan vi lave en XP. Det er nok ikke nødvendigt. Jeg tror, det var det. Og så skal vi have drops til at komme et bestemt sted hen. Men det vil vi lige se på. Nu skal vi lige sætte det her op. Så det første, vi laver her, det er den her. Den skal stå lige her. Ovenpå den der. Og så vender den forkert. Det var smukt. Jeg tror lige, vi bliver nødt til at sætte en blok, og så sætte den sådan, og så skal den stå og dreje rundt her. Og for at få den til at aktivere, så skal den have et redstone signal, så det kan du bare sætte dernede, og så starter den. Og den gør skade. og den kan vi så give nogle opgraderinger her. Så hvis vi simpelthen siger, vi har den her, som er sharpness, og så har vi den der, som er looting. Det er de to, jeg plejer at lave. Så hvis vi lige markerer dem, som de skal laves. Nu har vi lavet de to, kan fjerne dem. Okay? Jeg skal lige have, så vi kan komme herind. Jeg åbner lige herover. Så bliver det skubbet herover og slået ihjel af den der. Godt. Det der, det duer ikke. Vi må ikke have noget jord i nærheden. Fordi enderman, jeg spawner enderman herinde, når de samler jord op. Og det er derfor, det er de her klatter af cobblestone her rundt omkring. Det er fordi, der var jord eller grus. Blokke, som enderman kan samle op, må ikke være i din modpram. Så tager de dem bare. Lige nogle bastards. Okay. En sidste ting, vi skal have her, kan jeg lige komme op, det er, vi skal lave den her Enderman Inhibitor her, den her. Jeg skal lige lave en mere af dem her. Det den gør, det er, at den forhindrer Enderman i at teleportere væk fra et område, når de bliver, efter de spawner, så kan de godt lide at teleportere væk, når de tager skade. Så det gør, du sætter bare den på væggen og tænder for den, sådan.
Og nu kan Enderman ikke teleportere i et stort område rundt om den her. Og som I så, så er den ikke særlig dyr. Godt, så skal vi have den her absorption hopper. Den kan vi sætte... Ja, lad os bare sætte den der. Og det den gør, det er, at i en område rundt om den, så jeg ved ikke, om I kan se den gule kasse der. Et område rundt om den her, det vil den suge XP og items op. Så kan vi tage den her Jumbo Tank. Den kan vi tage her. Den kan lukke og godt nok lægge lys ind, men det er ikke lige noget, jeg gør ved. Og herovre skal vi så have en eller anden form for... en eller anden form for... Hvad hedder den her? Functional Drawer. Så vi tager Functional Drawer, så skal vi lave en controller. Den er der. Har vi, hvad vi skal bruge? Det har vi ikke. Vi skal bruge... Hvad er det her? Block of Quartz. Jamen, det kan vi da godt. Jeg har masser af quartz. Okay, det vi laver lige sådan. Og så kan jeg lave nogle dem. Og så skal vi have... Hvor var den henne? Der. Og så skal vi have nogle af de her drawers her. Okay. Og vi har ikke det her af en eller anden grund. Fordi... Jeg har nu... Log. Jeg skal også have det sat autocrafting op snart. Jeg vil være træt af det her. Hvor er mit der? Vi skal snart have autocrafting sat op. Det kan være, vi kommer til det næste afsnit. Det håber jeg. Sådan. Så kan vi lige lave nogle af dem her. Hvor mange kunne vi lave? Vi kunne lave 64. Det går nok. Det kan være. Det er nok rigeligt, faktisk. Og så skal vi have en controller der. Så skal vi have lavet den her også. Fordi det fungerer på en anden måde i den her modpack her. Hvis I kender det her fra draw, så er det ikke helt den samme mob, men næsten. Så godt. Så skal vi så have den her controller herned. Den sætter vi der. Og så siger vi til den her, at hvis vi kigger op på kortet, så når jeg kigger den vej, så kigger jeg nord. Så siger vi til den her maskine, at nord, der skal den skubbe væske derinde, det vil sige XP. Og det vil sige, at den anden vej syd, der skal den så putte items, de ryger derover. Så hvis vi taber et item nu, så er det nu inde i den her maskine her. Men den her ved ikke, hvor den skal sende dem hen. Nu fik jeg en sms, den må jeg lige kigge på senere. Det vi så kan gøre, det er, at vi sætter lige det her op. Hele vejen hen har jeg stadigvæk min wand. Okay, så kan vi gøre sådan der. Sådan. Og så skal vi lige slå hover til. Og det er svært med den her, fordi... Okay, det kan være, vi kan gøre sådan... Nej, gå væk. Boop. Og boop. Godt nok. Slå hopper fra igen. Det skal vi ikke bruge mere. Vi skal ikke bruge de to mere. Nu blev det lige lidt mørkt her. Det må vi løse på en eller anden måde senere. Okay, men nu har vi en hel væg her, hvor den her, den kan putte ting ind i. Og med drawers, der vil du skulle forbinde den her med en kæde af trims eller andre ting. Men med den her mob her, eller mod, så tager du det her linking tool, du kan klikke ud i luften. Så kan du sige add. Først så skal vi lige klikke på den der for at sige, at jeg har bundet det her item til den der. Og nu står den til add, og så kan vi så klikke derop, og så kan jeg... Okay, hvad vi lige kan... Multiple, og så klikke derop, og så sige herned. Boop. Og hvis jeg så peger på den der, så burde de der overlyse op. Se, når jeg har den i hånden, så siger den den der, og forbundet til alle dem derovre. Okay? Så hvis den nu får en... hvis jeg giver den en core, en den her cobblestone, boop, så ryger de derop nu. Og det er lidt langt væk, det ved jeg godt, men det er fordi, sådan. Det er fordi, den her mobfarm, han kommer til at spytte en frygtelig masse forskellige items ud. Men nu er de to på bundet, og alle items, der dropper ind i den her farm her, de bliver... Wow. Jeg blev taget af de der plader. De bliver puttet ind her i, okay? Så det vil være tid til at putte spawnerne ind endelig. Vi tager lige den der ud af hånden, og så kan vi lige putte nogle af de her ting herind, vi ikke skal bruge lige nu. Og den der, der, jeg beklager. Godt, og jeg havde dem faktisk her. Så vi har Wither Skeleton, Enderman og Blaze. Godt. To af dem er tre blokke høj. Så vi skal sørge for, at den ikke kommer mere end tre blokke ned. Lad os prøve at se, om vi kan gøre det. Okay, den er ikke tændt, så det gør ikke noget. Enderman og dem her. Se, der og der og der. Se, den er for langt nede, så vi skal have den ene af dem op. Eller også det, jeg plejer at gøre... Okay, vi går lige ud et sekund her. Lige tænde den her.
Nu skal jeg lige slukke den der, fordi... jeg vil lige putte den der derovre. Nu samler den det her ting op, nu burde den begynde at putte dem her over i sig. Det er de items, vi får fra den der maskine derinde. Lige nu skal vi dog have lavet det her om den der... Den der og den der... Skal vi lave om, vi skal lige ud og hente dem, de rører herind i. Sådan. Og så i stedet for, at de går imod den her, så kan vi bare sige, at I skal lige gå udenom. Fordi hvis der kommer en træhøj mob her, så vil den bare stå og banke hovedet ind i den der, det duer ikke. Så kan vi lige tage dem her ned. Og jeg har lang reach, har I måske lagt mærke til. Lad os lige komme ud. Jeg kan nå langt med mine arme her, og det er fordi på en af mine... Hvor er alle mine cobblestone? Og jeg tror, jeg lader den fra mig. På en af mine... armorstykker, der har jeg reach. Jeg tror, det er min... Den der reach 3, kan I se det? Den grå her i midten. Og det gør simpelthen, at jeg kan nå helt vildt langt. Se, jeg kan sætte en blok helt over min. Okay, fedt nok. Så kan vi lukke herind til. Og så længe jeg er hernede, kan jeg også lige lukke her. Vi kan måske lave noget sten. Har vi ikke sådan noget glas, man kan kigge igennem? Hvad? Det hedder tinted. Der har vi sådan noget forskelligt tinted. Tinted, der er Minecrafts egen, og så er der Connected Glass. Lad os prøve at se, om vi kan lave Minecrafts egen. Det kan vi godt, jeg har fundet en hel masse af de her amethyst charts, og det er fedt. Så lad os lave nogle af dem her. Okay, og så gå ned, og så kan vi åbne her til at starte med. Sådan, der burde ikke kunne komme lys ind der. Og fjerne nogle af dem her. Bare så vi kan se, hvad der sker derinde. Lige så den der ikke. Okay, og så skal vi... Hvor gik den her ned? Nej, det var ikke der. Det var den der. Sådan. Okay, nu kan I se, hvad der sker derinde. De bliver skubbet i de der plader over på den her dims her. Og den myrdificerer dem og samler XP'en op. I kan se, der er en masse XP derinde nu. Det kan jeg faktisk samle op med en spand. Det får jeg brug for at gøre. Jeg har ikke nogen tomme spande her. Så har vi 6 spande XP her. Fluid XP button. Dem skal vi bruge. Og alle de der items, vi dropper, de ryger bare herover. Og det var derfor, vi lavede det her setup. Og hvis jeg har noget i mit inventory, som kan være i en kasse derovre, så kan jeg dobbelt højklik på den der, og så tager den og putter ind i en kasse derovre. Det her, det skal den lige have lidt hjælp med. Nogle gange, jeg ved ikke, hvad det er med den her modpack her, men, eller den her mod... Den kan ikke finde ud af at putte tingene i de samme kasser, og man kan ikke låse dem her rigtigt. Så det er lidt sjovt. Den her for øvrigt, Molten Core, som du får fra Blaze, den kan du lave om til Magma Cream. Og heroppe har jeg en maskine her, der hedder en Centrifugal Separator fra Thermal Series. Putter den her ind i. Jeg kan opgradere den sådan hurtigere, men det har jeg ikke gjort, fordi jeg har ikke brugt den ret meget. Men det var den her måde, jeg fik slime på, fordi jeg kunne ikke finde ud af, hvordan jeg skulle skaffe slime. Jeg ledte efter den i flere timer end slime spawner. Men den her, den kan skille Magma Cream ad i slime og blaze powder. Og nu får vi en masse af dem, så nu har vi ikke brug på slime mere. Okay. Lad os se, der er et eller andet vigtigt, vi skal bruge den her til. Det er det her chicken feed, det kommer vi til. Det har jeg nemlig sat herop. Men det, jeg godt lige vil lave nu, jeg håber, vi har tid, det er, at vi bestemt ikke kan lave nogle af de her upgrades her. Skal jeg blue dye, det kan vi få fra lapis. Ja, det er sådan, at vi lige tager bare fra lapis. Vi har så meget lapis. Okay, så blue dye. Og gold ting. Vi skal bruge 10 af dem her. Åh, 11, det var for mange. Og så sharpness, der skal vi bruge 40 svær. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 40. Jeg tror, det var 40. Og det, der sker, hvis du har din inventory fyldt, og vi skal bruge 3 mere, og du crafter noget mere, så ryger det direkte ind i systemet. Det er derfor, jeg bliver ved med at craft, okay? Så skal vi have 10 af dem her. Godt. Væk. Og så kan vi gå herned. Og hvor er den henne? Den er her. Så vi kan ramme den derinde. Jeg kan ikke komme til den. Den her vej. Og så kan vi lige putte dem ind i. Sådan. Og så kan vi lukke her igen. Og nu har den her, den har sharpness 10 og looting 10. Og det betyder, når, når den myrder noget nu, så burde der komme voldsomt mange flere ting. Lad os se, om der kommer et eller andet her. Der kommer en enderman.
En enderman smed 6 enderpearls. Fedt, fedt, fedt. Og hvad har vi det her? En eller anden fjollede, ja, ligegyldig hjelm. Jeg ser, den kan ikke finde ud af at lægge dem sammen. Det er simpelthen så irriterende. Du gør det ordentligt. Stupid sorting system. Okay. Dem her, som vi får på Wither Skeletons. Jeg skal lige op. Det er ikke så nemt, når du har en jetpack. Hvis du tager, jeg mener, jeg har nogle flere af dem her. Inde i mit system. Wither. Jeg har et par stykker. Dem kan nemlig lave om til. Da-da-da-da. Skulls. Og dem der, dem får vi også en voldsom masse af. Så det er rigtig fedt. Jeg vil lige prøve at se, hvor lang episoden er blevet, og så se, om vi har tid til lidt mere. Nu har den her kørt i 2-3 minutter. Ikke ret lang tid. Og jeg har allerede fået en hel masse enderpearls. Der er nogle flere deroppe. Der er 19 mere, 20. Altså, de kommer simpelthen, de kommer ind hurtigt, og jeg kan også samle dem op. Og jeg tror, fordi min Wither Skeleton spawner, det er den, der dropper alle de her, alle de her armor og tools og... Jeg tror, fordi den kom fra en roguelike dungeon, så spawner de altid med armor og weapons. Og det er derfor, jeg får så mange af det her. Men det kan vi løse, det her problem. Men I kan se, at vi får masser af de her gode drops. Der er simpelthen så mange gode ting her. Det der, det, er også, det bliver også lavet om til enderpearls, hvis du har brug for endnu flere. Så de der drops, dem der har vi kigget på. Der er masser af blaze rods her, dem skal vi også bruge. Yes, sådan. Nu vil jeg nemlig lige vise jer. Der er lige et par ting her, vi skal gøre, inden vi stopper og smider alt det her ind i systemet. Jeg har lavet endnu flere af de her disks, så vi startede med en 16, så lavede jeg en mere. Så har jeg lavet 3 64'ere, fordi der er en quest hernede på... hvor er den henne? Mechanism. Refined Storage, den der. Og den har jeg lavet. Men vi skal helt ned og lave. De bliver kæmpe store her. Prøv så det der, det er 1 million. 65 millioner. 250. Ja, Infinite Storage kan du faktisk på. Okay, nå, ligegyldigt. Det skal jeg lave på et tidspunkt, men nu vil jeg gerne lave en trådløs forbindelse på mit system her. Så det vi starter med at lave her, det er en wireless transmitter fra Refined Storage. Så skal vi finde et kabel her et eller andet sted. Og jeg har ikke rigtig nogen her. For øvrigt, den blok her, det kan jeg lige vise jer. Den blok her, hvis jeg fjerner den, så bliver den placeret igen. Jeg kan se nedenunder her, hvis I kigger op i hjørnet, så kan jeg se, at der er en constructor dernede. Det er en, det er en Refined Storage item. Så hvis vi lige prøver at løbe derned. Åh, ja, det er så ulempen med step-up, der er du vader hen over alting. Her har jeg trukket et kabel op fra mit ME-system, eller Refined Storage System, det er lige der. Og så har jeg trukket et kabel herhen, og der er der sådan en constructor, der står derhenne. Og det den gør, den har fået et besked på, at hvis der er en tom plads ovenover den her. Hvor er den henne? Den er der. Nej, det er en fluid extractor. Hvor er den henne? Der, så skal den sætte en oak log. Og det er derfor, hver gang jeg fjerner den, så placerer den bare en ny. Og det er fordi, den maskine deroppe, den bruger en masse oak logs. Okay, her er et kabel. Her kan vi sætte den her på. Den skal sidde i toppen af et kabel, oven på kablet, som han synes vi lige. Sådan. Så har den en wireless transmission nu. Så kan vi lige løbe op igen. Så skal vi nemlig lave det her, den maskine, vi skal putte ind i. Så skal nok, der er mørkt her omkring. Det bryder mig ikke om. Jeg ved godt, der ikke kan spawne noget. Der er ingen gule krydser, plus at jeg har den der fakkel der, der gør, at der ikke er noget, der kan spawne her. Den der megatorch. Men det er stadigvæk lidt mørkt. Så nu skal vi lave det her, et wireless crafting grid. Så det vil I gøre, det er ikke så svært, men det kan godt tage lidt tid. Ja, vi skal igennem alle de her ting her. Det gør jeg lige. Sådan, så har jeg fået lavet det her wireless crafting grid, og lavet noget, der hedder range upgrades. Nu skal vi så lige hernede under igen, fordi vi skal lige forbinde den her maskine, jeg har i hånden. Til den her, den der, joink, så kan vi lige sætte den, hvordan er det, shift højreklik, wireless grid is out of energy, ja, det ved jeg godt, men jeg burde kunne binde den, og i den her, der kan jeg putte de her range upgrades, og nu har den 48 block range, og hvis du ikke har dem i, så har den kun 16, hver af dem her, det giver 12 mere, eller 16 mere, nu har vi 48, så skal bare lige have noget strøm i den her, og snart får vi trådløs opladning og ting, så bliver det endnu nemmere alt det her, men for nu, skal vi lige have noget strøm i den her. Boop. Sådan. Og så hvis jeg har den i hånden og højreklikker, så har jeg nu adgang til det samme som den derovre. Okay? Så kan jeg så tage den her, og den har nemlig en slot herinde. Der. Spell focus. Den kan komme ind i forskellige, men I kan bare shift-klik, så finder den et sted, den kan være. Og hvis ikke den kan være der, så kan I prøve at scrolle ned og se, om den kan være et andet sted. Men jeg kan se der, der er grid her faktisk. Så vi kan tage den ud herop. Sådan. Og så putte den ind i grid hernede. Det er faktisk lavet til det.
Okay? Og så har jeg sat en knap op på mit tastatur, det her tilfælde G, og så kan jeg åbne mit grid her, og have adgang til den maskine her. Og det kan jeg gøre ligegyldigt, hvor jeg er hen. Så længe det ene er 48 blok af den der ting, der er dernede, så har jeg adgang her. Og det er rigtig fedt, når du flytter rundt i din base, at du ikke hele tiden skal løbe tilbage for at hente ting og lægge ting fra dig ind i det her. Det er nemlig rigtig fedt. Så kan jeg også gå herned, og så kan jeg for eksempel sige, at jeg skal lige bruge nogle af dem her og dem der, og så trykke på G, og så bare smide dem direkte ind i systemet. Det her, det er noget værre rod. Men det må vi løse senere. Så jeg tror, det var det for i dag. Det, jeg ved ikke, vi fik ikke noget så meget, men jeg håber, I lærte noget, og jeg håber, at I kan bruge det her til sig selv og komme i gang med at skaffe noget XP. Jeg ved ikke. Det snæver mig faktisk lidt, når folk de snakker, og så de bare imens, så hopper de bare rundt og kigger og bla bla, og kan ikke stå stille, mens de snakker til kameraet. Og nu gjorde jeg det lige selv, det beklager jeg. Men jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi du så med. Vi ses næste gang. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.